Bor du i din naboby? Det gør du, hvis du svømmer ude og låner bøger hjemme. Det vil sige, at de små samfund i de tyndt befolkede områder bør ikke alle have alle faciliteter i hver eneste landsby, men bør deles om faciliteterne. Udfordringen for kommunen er så at gøre transportmulighederne så gode, at det er muligt for borgerne at komme frem og tilbage. Jeg kommer selv fra en kommune, der hedder Aarhus Kommune, bor der. Jeg bor i en bydel i Aarhus, der hedder Højbjerg. Den ligger i det sydlige Aarhus, der er 40.000 indbyggere. Der har vi ikke engang én sportshal. Men vi har så til gengæld muligheden for at bruge Vejlbridtskovhallen, der ligger i den nordlige ende af byen, det ligger i den sydlige. Vi har mulighed for at bruge alle de faciliteter, der er i resten af byen. Vi har en svømmehal, de andre kan komme og svømme lidt i, hvis de har lyst til det. Så er der andre ting. Hvordan fastholdes indbyggertallet i vores naturskønne område med plads, ren luft og tid til fordybelse? Det gør vi ved at slå på de naturlige værdier, vi har. Ikke prøve at sælge vores egne forventninger, men tilbyde byboerne det, de efterspørger, men som de umuligt kan få i storbyen. Cirka 30 mennesker var samlet på Morsø Landbrugsskole for at høre om udviklingen i fortiden, nutiden og fremtiden, og om hvordan et samfund som Mors kan drage fordel af denne udvikling. Frank Odgaard Jensen fortalte om, hvordan Ydby med kun 1000 indbyggere kunne få succes og opnå de mål, man havde sat sig. Opskriften var sammenhold og hårdt arbejde. Udgangspunktet var, at kommunen lukkede skolen, hvorefter kræfter i byen fik startet en friskole. Da skolen var godt i gang, begyndte et nyt projekt at tage form. Området manglede en idrætshal. Det var et langt, sejt træk. Men projektet lykkedes. Halprojektet fik blandt andet støtte fra kommunen med 1,5 millioner kroner. Meget arbejde blev udført på frivillig basis, så et helt år var nærmest en lang arbejdsdag for de involverede. Udbyttet af anstrengelserne blev ikke kun en skole og en hal, men det samarbejde og de relationer, der blev skabt, styrkede også det sociale sammenhold i området. Jesper Bo Jensen fra Center for Fremtidsforskning fremlagde, hvordan udviklingen gennem årene havde været i Danmark og på Mors, samt hvad vi kan forvente os af fremtiden. Han lagde ud med at belyse, hvad vi kan forvente os af den økonomiske udvikling, samt redegjorde for, hvilke prognoser, der holder stik. I den forbindelse er det interessant at bemærke, at undersøgelser på Aarhus Universitet med sikkerhed har vist, at økonomiske prognoser, der rækker ud over 6-9 måneder, ikke holder stik. Hvis vi skal vide noget om fremtidens økonomiske vækst, så er vi faktisk nødt til at gå over til den grønne kurve, jeg har lagt ind her. Det er den gennemsnitlige udvikling. Og den gennemsnitlige udvikling har været en vækst på 2,6% om året siden 1846. Men jo altså ikke hvert år. Nogle år bedre end andre, altså nogle er dårlige, nogle er høje. Men det betyder, at vi ved noget om væksten, hvis det her altså fortsætter. Det tyder alt på, at det gør. Så ved vi noget om væksten på lidt længere sigt. Om 10 år så er privatforbruget i Danmark steget med 30%. Og det er ikke 20%, det er ikke 40%. Det kan godt være, det er 28 eller 32, men det ligger inden for den der sikkerhed. Fremtidens luksus er ikke flere materielle goder, men tid, opmærksomhed, rum og plads, fred og ro, fravær af larm og støj, natur, renhed og ikke mindst sikkerhed. Hvis dette holder stik, vil Mors og hele Nordvestjylland have en enestående chance for at vende udviklingen til noget særdeles positivt. Jesper Bo Jensen kom langt omkring, men gav også flere gode bud på, hvordan Mors kan styrke sin position i forhold til storbyerne, samt hvordan vi kan udnytte situationen til egen fordel. En af de muligheder, Mors har, er at udnytte det faktum, at Mors har masser af natur, ren luft og plads. Alt sammen noget, der ikke findes i et storbycentrum. Mødet sluttede med en paneldebat, hvor Niels Otto Dein, Peter Terkelsen og Jesper Bo Jensen diskuterede, hvordan Mors kunne forholde sig til udviklingen. Peter Terkelsen fremførte, at landsbyerne bør arbejde sammen og ikke betragte hinanden som fjender. Altså hvis Ydby borgere bliver misundelige
misundelige over, at vi får et eller andet i Erslev, eller Erslev bliver misundelige over, at man får noget i Østerhyby. Så er vi jo i virkeligheden, tabt begge samfund. Men det her med, at man lader være med at kæmpe evindelige, udmarvende kampe med hinanden i forhold til, at der sker en udvikling et sted. Man skal simpelthen, tror jeg, slippe gækken løs, som man så må sige, og så prøve at lade udviklingen ske der, hvor ildsjælene de er. Og så skal man prøve at bakke op om det, og så kan man prøve at sige, kunne vi så lave noget, der på en eller anden måde kunne supplere det, sådan at vi i fællesskab kunne skabe nogle miljøer herhen. Jeg tror, mit budskab det skal være, at sammen kan landsbyområderne altså gøre en forskel. Niels Otto Dein opfatter ikke afstande som en hindring. En af mine kæpheste ved at bo her, jeg er en af dem, som har boet i Aarhus. Og en af dem, som stadigvæk kan lide Aarhus. Og det er mig plat utroligt uforståeligt, at folk ikke kan forstå, at der er lige langt mellem 2 punkter. Der er lige langt fra Aarhus til Nykøbing, og fra Nykøbing til Aarhus. Det er der ikke. Men når nu man bruger det, så er det faktisk ret sjovt. De sidste uge var jeg i Aarhus Musikhus, 1,5 time. Så ved i Musikhuset, og 1,5 time hjem. Det kan man ikke gøre. Og så kan jeg bo hjemme på Mors fra det halve og få det hele ved at udnytte Aarhus. Det er faktisk ikke så ringe. Det skal vi til at forstå folk. Jesper Bo Jensen vil råde os til ikke at kæmpe mod strømmen. Når folk tager til Aarhus og Holstebro og handler, skal vi som modvægt sælge nogle specialiteter til de gæster, der kommer udefra. Jamen kunsten på detailhandelsområdet, det er ikke, at I skal have noget, der er et miniskive eller et mini-Aarhus. Det er sådan set, at lad den der fuldt ned i IKEA og spare 100 kroner på nogle skabe og hvad de ellers køber dernede, og så sørge for at sælge Aarhusianerne nogle rigtig dyre skinker eller et eller andet, eller Molia-figurer, hvad ved jeg. Altså alt, hvad I overhovedet kan flå dem for, og så kan I stå og opføre hvilket som helst skuespil, I vælger om det er gamle dage eller ikke gamle dage. Det er lige meget, men de skal nok hoppe på den. Det var en rigtig lærerig aften, der viste, at vi har mange strenge at spille på. Vi skal bare lige lære melodien.